I matematikken har man også funktioner, og de behøver ikke at have noget med virkeligheden at gøre praksis. Der kan man regne med funktioner sådan helt teoretisk. Hvis jeg for eksempel skriver y lig med 2 gange x plus 1, så er det en funktion, fordi til hver værdi af x, der kan man udregne en tilsvarende y-værdi. Man kan lave sådan et lille skema, hvor man skriver x og y, og så kan man sige, at hvis nu x er 0, så står der 2 gange 0, det er 0 plus 1, det er så 1. Hvis nu man vælger et andet x til 2 for eksempel, så står der 2 gange 2, det er 4 plus 1, det er 5. Hvis jeg vælger x lig 10, så står der 2 gange 10, det er 20 plus 1, det er altså 21. Og hvis jeg vælger x til minus 2, så står der 2 gange minus 2, det er minus 4 plus 1, det er så minus 3. Sådan kan man vælge en masse værdier, og på den måde finde ud af funktionsværdierne y. Vi lægger mærke til, at jeg kan vælge frit mine x'er. De er altså uafhængige, men y'erne er derimod afhængige af, hvad jeg har valgt for x. Derfor taler jeg om en funktion, at jeg siger, at y er en funktion af x. I matematikken er det meget praktisk, at man kan tegne sådan noget ind i et koordinatsystem. Det kan selvfølgelig også gøres på en computer. Og sådan her. Så kan man sige, at den første værdi her, 0,1, den må ligge der i koordinatsystemet. Den næste værdi, 2,5, så skal jeg rykke 2 ud og 5 op, det er sådan her omkring. 10,21 får jeg ikke plads til her, men minus 2,3 hernede. Minus 3, den skal så rykke herned. Så får jeg en række punkter, og jeg vil så opdage, at de punkter ligger på en ret linje alle sammen. Så det her er altså en lineær funktion. Man taler om en lineær funktion, hvis y er lig med et eller andet tal gange x plus et andet tal. Både a og b, som altså er tal, de kan være 0 og negative og positive. Det er ligegyldigt. Men det kalder man for en lineær funktion. Hvis nu for eksempel, at a er 0, så står der jo bare y. Så vil der bare stå y lig med b. Og afhængig af hvad b er, så vil det være sådan en vandret linje der. Det er altså også en funktion. Sådan en funktion, den hedder y lig med, og så et eller andet tal, afhængig af hvor jeg skærer y-aksen. Alt det her kan gøres på en computer meget hurtigere og meget smartere. Der er selvfølgelig også funktioner, der ikke er lineære. Hvis jeg for eksempel skriver y lig med x gange x, det vi sædvanligvis kalder x i anden, så kan jeg altså tegne det ind i et koordinatsystem. Sådan. Og herude afsætter jeg x, og heroppe er y. Og inden da kan jeg så have lavet mig et lille tabel, kaldet silleben nogle gange, og så kan jeg vælge mine x-værdier. Hvis jeg vælger x lig 0, kan vi se, så bliver y også 0. Hvis jeg vælger x lig med 1, så står der altså 1 gange 1, eller 1 i anden, og det er 1. Hvis jeg vælger x lig 2, så står der 2 gange 2, det er 4. 2 i anden, det er altså 4. Og hvis jeg vælger x lig med for eksempel minus 3, så står der altså minus 3 gange minus 3. Og det er plus 9. Sådan kan jeg tage en masse værdier. Og hvis jeg har rigtig mange af dem, eller jeg har lavet det på en computer, så kan jeg vise, at det måske ser sådan ud. Så får man sådan en kurve. Den er jo, som man kan se, ikke lineær. Den her hedder i øvrigt en parabel. Og det gør den, hvis der i funktionen indgår noget med x i anden.
så vil det være en parabel. Man kan så tegne funktioner for alle mulige udtryk. Den kunne så hedde y lige med 3x i tredje. Det er selvfølgelig en funktion, den er heller ikke lineær. Eller y lige med kvadratrod x, den er heller ikke lineær. Og y lige med en x'endel, den er særlig, den hedder en omvendt proportionalitet. Hvis jeg vil vise den der her, så ville y lige en x'endel se sådan ud der, så vil der også være noget hernede. Kurven hedder en hyperbel. Jeg kunne tegne y lige med x i anden plus x. Det er en parabel. Og der er også en, der kunne hedde y lige med 1,5 i x'ene. Den sidste her hedder en vækstfunktion. Hvis noget vokser med en bestemt procentdel, så taler vi om en vækstfunktion. Og i den her, der er væksten 50%. Den er selvfølgelig heller ikke lineær. Et eksempel på en matematikfunktion, som har noget med virkeligheden at gøre, det er jo, at hvis jeg tager og spørger, hvor langt falder en sten på et bestemt antal sekunder, så ser den faktisk sådan ud, funktionen. Den hedder L, det er faldlængden. Den er lig med 4,9 gange t i anden, hvor t er sekunder. Så kan man se, at hvis jeg nu tager t for sekunder og L for faldlængde, så spørger jeg, hvor langt falder en sten på 1 sekund. Så skal jeg skifte t ud med 1, så står der 1 i anden, det er bare 1. Så falder altså en sten på 1 sekund 4,9 meter, eller næsten 5 meter. På 2 sekunder, der vil den så falde t i anden, det er 2 gange 2, det er 4 gange 4,9, det er næsten 20 meter på 2 sekunder. Og på 3 sekunder, der vil det være 3 i anden, det er 9 gange omkring 5, det er så 45. Så det vil sige, at på 3 sekunder vil en sten falde 45 meter. Man kan sige, at faldlængden er en funktion af tiden, og tegne et koordinatsystem vil det være en form som det, der hedder en parabel, sådan her.